Hvad så alle sammen? Vi er simpelthen tilbage efter rigtig lang tid, og der er sket rigtig meget siden sidst. Ja, ikke så meget at sige til det, men vi har en spændende video i dag. Vi skal ned og prøve The Gym i Aarhus, et nyt luksuscenter, der er åbnet heroppe. De har sauna-faciliteter, et lækkert gym generelt. Så vi skal ned og prøve det i dag. Tager jeg med ned, viser det hvordan det er. Viser hvordan saunaen er. Så let's do it. Og ikke mindst med, at vi skal træne i The Gym i dag. Det er simpelthen en leg day. Så vi skal igennem nogle forskellige benøvelser. Nogle squats, noget baglår. I får se det hele i videoen. We started. Got so much shit to do. Don't even know where to start. Be here forever. I think that's the plan, you know. Start here, head up there. As soon as you think something's going on, you start back up. Ja, så det her det bliver bare lige en voice recording i stedet for. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad jeg laver, mens at videoen spiller. Første øvelse, jeg tager i dag, det er hack squat. Og som der stod 5 sæt af 8, så kører jeg 8 reps per sæt. Presser mig selv til det yderste. I kan se her, den sidste rep, den skal squeezes ud. Her får vi lige en anden vinkel. Ja, og så kører jeg 8 reps. Jeg har 40 kilo, 50 kilo på hack squatten. Ikke specielt meget, men fokuserer mere på dybden her. Og så er der elastik på hack squatten også, hvilket jeg egentlig også vil anbefale. Fordi at nede i bunden, så kan den være hård for knæene, den her hack squat. Og elastikken hjælper med vægten i bunden. Så generelt tip for alle, der hack squatter. Det gør selvfølgelig vægten lettere, men så kan man bare tage mere kilo på. Den øvelse jeg laver, det er Romanian deadlifts, som I kan se her. Det er mit sidste sæt. Jeg kører kun 3 sæt her, 3 sæt af 8. Men her tror jeg kun jeg tager 6 reps, fordi at det er sidste sæt. Ja, her er formen vigtigste i RDLs. Strækte ben. Få numsen bagud og mærk det i baglåret med det samme. Det er det vigtigste. Og så hold ryggen lige. Ja. Tredje øvelse jeg er gået til, det er leg extensions. Og allerede her så er mine ben helt færdige efter alle de squat sæt og alle de baglårssæt. Det her det er kun for at squeeze ud, og jeg tager også kun 3 sæt her. Og fokuserer på bare at klemme godt i forlårene, så man får det sidste squeeze ud. Og så kører jeg 12-15 reps i stedet for. Og så her, som sagt 3 sæt. Jeg kan se, jeg har det rigtig hårdt der. Og squeezer, jeg klemmer det aller sidste reps ud. Lige meget man får en halv rep, så en halv rep bedre end ingen rep. Sidste øvelse, det er leg. Og det her det er ikke noget raketvidenskab. Jeg sidder på benpressen, og så bruger jeg den til leg. Fordi de har faktisk ikke nogen maskine til leg nede i The Gym. Så her måtte jeg lidt improvisere. Men jeg synes egentlig, det fungerer meget fint. Putter fornuftigt meget kilo på. Og så er det mere om at tage en masse reps og få pumpet godt op i læggene. Jeg ved godt, at jeg ikke selv har sat et stort hold lægge, men ideen er, at man pumper dem bare op med en masse reps, så der kommer masser af blod til dem. Så man gør med små muskelgrupper. Og så er det ligesom den bedste måde, de gror på. Så her kører jeg bare omkring 20-25 reps. 4 sæt. Og så har jeg det sidste, det er nogle små reps, jeg tager. Men det er bare for at pumpe ud. Ja. For det aller sidste pump ud. Okay,
Lad os snakke om nogle af fordelene, der er ved sauna. 1. Der er skrevet en masse artikler omkring sauna og restitution og muskler. Og de mener alle sammen, at det godt kan nedsætte dit blodtryk, din restitution er forhøjet, og så er der en masse andre helbredsfordele, hvis man har nogle sygdomme for eksempel. Så der er en masse fordele ved sauna generelt. 2. I The Gym har de også et koldt bad, som man kan hoppe i. Og det plejer jeg normalt at gøre efter min træning og efter jeg har været i sauna, som det aller sidste, for at køle kroppen ned, efter man har varmet den op. Og det er der også skrevet en masse artikler på, hvordan det kølige bad hjælper på restitution og huden og muskelopbygning. Så der er i hvert fald en masse fordele ved det. Fra min side får The Gym 9 ud af 10, helt ærligt. Det er nok det bedste træningscenter, jeg har trænet i. Mest på grund af faciliteterne, personalet, meget flinkt. Ja, så får jeg helt klart en anbefaling herfra. Og hvis du kan, så tag dig ned. Der er en gratis prøvetræning for alle, så man kan komme ned og prøve det, se hvad man synes om det. Til allersidst, så vil jeg gerne takke jer alle sammen for at se med i videoen i dag. Og følge med, selvom det er længe siden, der har været noget sidst. Tak for støtten. Der kommer flere videoer ud mere regelmæssigt, det er planen. Så den her gang så lover jeg det. Og så ja, så ses vi bare i næste video.